Er du ok? Hallo? Er du ok? Når du skal give HLR eller hjerte-lungeredning, skal du blotte personens brystkasse, flette dine hænder og placere håndroden på trykstedet. Trykstedet er midt på brystkassen. Sørg for, at du har lodrette arme. Brug nu overkroppen til at trykke brystkassen ned. Tryk 30 gange. Giv 2 indblæsninger. Skab frie luftveje. Omslut din mund over personens. Pust indtil brystkisten hæver sig ca. 1 cm. Træk væk og tag en ny indånding og pust igen. Brug maks 10 sekunder på det. For at kunne give den bedste HLR skal du sikre følgende. På voksne skal du trykke brystkassen 5-6 cm ned. Du skal give de 30 tryk på mellem 15 og 18 sekunder. Bliver du træt, hold fokus på dybden.